Valves kan indtil videre godt ret match Randers' mulighed. Ja. Defrancing driver. Prop. Han kan godt starte ind næste gang. Det var on til D. 3 point Defrancing. Klart de bedste skytter i ligaen. Han har den her. Kommer til et godt reverse layer. God kamp i streg, lige da han var kommet tilbage i ligaen. Ja, han debuterede jo den her sæson mod Værløse, hvor ja. Han kom ind og scorede kampen første 13 point eller et eller andet. Ja, ja der er helt vildt. Ja. Og spark med den. De er Franklin i hjørnet. Post op. Fade away. Det vil være vel siden, at han har haft 20 point kun fra posten. Ja. Jamen, han er glad for ham. Det er svært for ham. Men har også et skud udefra. Der har de Franklin sætter begge sine straffe. Tip ud. Jort. De Franklin får rebounden. Øren. Prøv at se, vi tager på fire. Sit skud. Hun er ikke dem, Thomas, han er ude og ramme igen. Han finder de Franklin. Der tager en 3-4 skridt tilbage og sender den sted. Den rammer ja. Han. Men der får en havgør og bliver egentlig også slut. Godt stil. Så får vi lidt highlight. Oh! Windmill her af Dean Franklin. Der er en energi efter det. Lige ved at stjæle bolden igen. Stjæler bolden igen. Mere. Hvad finder han på? Hey! D. Frank.